good. I'll make it cheesy. Jeg har bare det for noget, der var derinde. Jeg puttede min hånd, der var sådan noget plastik på. Det var jo for, at du ikke skulle hoste på dem. Hoste? Jamen, jeg hoster da. Nej, men hvis nu de andre gør. Nå, ja, selvfølgelig.